Goddag med jer alle sammen. Hvordan slår man et græs og har sjov samtidig og kommer af med nogle aggressioner? Det er sjovt, I spørger om det. Jeg har løsningen. På med hjelm, frem med svær. Jeg har fået en, der hedder Allan. Og så bare ud på plantravter. Prøv at se her. Let's go! Og det kan jo også være, at man er så heldig, at man har sådan en stup stående midt i sin græsplæne, så kan man virkelig komme af med nogle aggressioner. Skat! Aula! Folk, der købt en airfryer! Folk, der ikke holder til højre på motorvej! Folk, der ikke blinker! Henning! Donald Trump! Tesla! Det er altså pissegodt for et system. Whoopsie! Anga! Det er også lidt ligesom at være med i Braveheart. Braveheart! Yeah! Det er fedt nok. Viking! Satan. Så kan man jo blive ved. Den ene bagside, jeg lige sådan kan se, det er mønster i græsplænen. Den bliver lidt spøjs, når man ikke lige sådan koncentrerer sig om, hvor man kører ind. Men det er også lige meget, så længe det er sjov. Uforstående græs, kan jeg skøn. Viking forever.